Hej, mit navn er Mads. Jeg er elektriker. Jeg arbejder for Fugman Elanlæg. My name's Will. I work for a company called GMS, doing some plumbing on a new building site. Christoph Schwarz, Neudorfer Office Systems. Wir stellen Büromöbeln her. Vi er et elfirma i Københavnsområdet, og vi laver alt fra private ejendomme til store industribygninger, som den vi står i her, fra start til slut. Så At the moment we're doing at the second fix stage, so we're fitting bathrooms and fitting hot water cylinders and just getting all the job basically finished off, ready for the clients. Für eine 12-Volt-Maschine hat sie wirklich Power und liegt aber sehr gut in der Hand. Så byggekvaliteten på den her maskine, de nye maskiner er fantastisk. Altså følelsen, når du spænder og løsner borepatronen, er dejlig. Der er ikke noget, der er løst eller noget. Den gør lige som den skal, og momentindikatoren, når du indstiller den, er også dejlig. So we work with all different types. I mean, we've got concrete slabs like above us, or block walls, or we're going into timber, and it just copes with everything. Wenn ich Metall bearbeite, brauche ich eine niedrigere Drehgeschwindigkeit und ich kann mit derselben Maschine Holz bearbeiten. Bei uns in der Produktion ist es wichtig, dass die Maschine nicht zu schwer ist, wenn man wirklich den ganzen Tag damit arbeitet, und dieses Gerät passt eigentlich optimal dafür. Og den her maskine har selvfølgelig også en bælteklips, og nu hvor maskinen er så let som den er, så er det jo fantastisk, at du kan sætte den i bæltet, og så falder dine bukser ikke af. Og den her maskine har selvfølgelig også indbygget lys i, der sidder lige over aftrækkeren, så det er fantastisk at have den lille lampe der. Man kan lige give et lille tryk på aftrækkeren, så tænder lampen, og så kan du se, hvor du skal sætte dit bord eller dit bit, så du kan lave dit arbejde. Ich kann eigentlich in die verschiedensten Geräte denselben Akku einbauen. Dasselbe gilt auch für die Ladestation. Ich habe Stationen und muss nicht denken, hier ein Akku, hier ein Akku. Sehr einfach. We have to rely on our tools, yeah, every single day. And if they're not working, then we can't work. So it's handy having something like that that is strong and reliable, and it doesn't give up on us. It's got the power, it's got the durability, and it just doesn't give up on you.